Lyden af regn og torden omklammer Antalya og omegn mandag aften. Det har været dårligt vejr i Tyrkiet i dag. Rigtig dårligt vejr. Mens vejret rejsede af udendørs, var der dømt social aften for de kongeblå. Her blev der dystet ung mod gammel i lykkequiz og musikquiz. I dag har vi haft, noget quiz imellem ung og gammel. For vi har nogle konkurrencer kørende dernede. Vi har nogle sociale arrangementer om aftenen. Og vi har i løbet af dagen også nogle konkurrencer med noget fodtennis og lidt af hvad vi skal lave. Det endte med en overbevisende sejr til gammel, både i en Lyngby-quiz og i en musikquiz. Ikke til de unges store fornøjelse i hvert fald, der er mange sure miner til sidst, men sådan er det typisk, når man er dårlig taber. Mig og Mina har stået for det, og vi har været fuldt retfærdige, som vi altid er. Og jeg tror bare, at det simpelthen var den korrekte vinder. Det var simpelthen de dygtigste, der vandt, og sådan skal det også være. Så vi er fuldt tilfredse med dagens forløb og glæder os til torsdag. Og udover det har vi haft et par træningspas tidligere i dag, inden vejret gjorde det umuligt for os. Og det har været rigtig dejligt at være ude på græs, ude på en større bane i dag. Og der var masser af knald på, og vi ligner, at vi er klar i hvert fald allerede. Så det er super dejligt. Og udover det, så har der været masser af humør på, og vi har hygget os hernede. Så det er dejligt at se, at folk har faldet hurtigt til. På grund af vejret måtte det andet af dagens to træningspas på græs droppes. I stedet brugte de kongeblå tiden på at tale om, hvordan man takler modgang, både individuelt og som hold. Hvor vigtigt er det, at man sådan kan have et forum, man kan være åben i, når man er i en spillertrup på et professionelt fodboldhold? Det er selvfølgelig vigtigt. Vi har også en masse møder derhjemme, efter kamp og inden kamp, hvor vi snakker om modstander osv. Men selve overordnet med hvordan vi gerne vil respektere og behandle hinanden på holdet osv., hvordan man kan hjælpe hinanden, både hvordan de ældre kan hjælpe de yngre og omvendt, og hvordan folk har forskellige måder at håndtere og få dessinger på, om de kan tåle at blive råbt af, eller de bedre hellere vil hjælpes osv. Der er det dejligt, at man kan sidde her i et åbent forum, hvor Jack til at vi alle sammen kan sige vores mening, og alle kan komme med deres input. Det gør selvfølgelig, at vi ja, alle føler, at de får lov til at sige, hvad de har lyst til, og der er ikke noget pres overhovedet med, at der ikke er nogen, der tør at sige noget, og det kan man også fornemme. Man kan fornemme, at alle føler, at vi er rimelig lige på holdet, så det er dejligt. Vi fik snakket godt igennem, og jeg føler selvfølgelig, at det er noget, der kan hjælpe os på lang sigt.